Hej venner, og velkommen til den her vlog. I dag er det tirsdag den 4. juni, og jamen altså, prøv at høre det. 4. juni lyder også som en drøm, faktisk. Jeg har vågnet her 6.30, har lige været i bad, lige vågnet lidt, fordi shit, jeg står sjældent op 6.30, må jeg bare sige. Det gør jeg ikke så tit. Jeg lægger lige makeup, mens jeg snakker egentlig. Hold da op, altså jeg er træt ud. Jeg skulle op her 6.30, fordi at her kl. 8, der kommer der nogle håndværkere og skal kigge på min bagdør, som ikke har virket i et år nærmest, har jeg lyst til at sige. Så den kommer de at fikse i dag forhåbentlig. Ej, det gør de. Det er ikke sådan en omfattende operation, skulle jeg sige. Og så skal jeg direkte til lægen bagefter. Så skal jeg direkte fra lægen til Cape Cape Fitting. Og direkte fra Cape Cape Fitting til møde med Halo. Direkte fra møde til Halo hjem til netapparat. Og Sara og hendes kæreste og hygge. Det er bare mange ting, der står i min kalender lige nu. Det er sådan jap, jap, jap. Så derfor er jeg op 6.30. Fordi jeg skulle nå at gøre mig klar og alt det der inden de der håndværkere kommer. For jeg aner ikke, om de er her i 5 minutter eller om de er en time. Så det er meget godt. Og så prøvede jeg at lægge noget vaskekælderen, for jeg vil gerne lige vaske noget tøj. Men der var bare allerede nogen, der sådan vask over. Jeg er sådan, hvem fanden sætter en vask over nu? Det gør jeg jo sådan set også. Så nu venter lige på, at den vask er færdig, så jeg kan få sat min over. Og så håber jeg, at den når at blive færdig, inden jeg skal til lægen. Det tænker jeg, at den gør. Så bliver klokken lidt 9. Ah, kan jeg nå det? Det må jeg lige sige på. Ellers så kan det være, at jeg kan nå hurtigt hjem efter lægen, lige at hænge det op. Er der nogen spændende nyheder siden sidst? Jeg vil til gengæld begynde at bruge den her Giorgio Armani Illuminate Silk Foundation. Jeg skulle lige overbevise om den i starten, men nu er jeg sådan, fuck, den er god. Altså, den er sådan sindssyg. Jeg bruger nærmest ikke min Flawless Filter mere. Nu tør jeg den bare lige der på kindbenene, men ellers har jeg ikke brugt i en uge, hvilket er vildt, for jeg har brugt Flawless Filter i, jeg tror, 3 år eller sådan noget. Det er faktisk nyt. Jeg skal for første gang i mit liv til Northside på torsdag om 2 dage. Det er en festival i Aarhus, hvor man ikke sover. Jeg vil lidt sammenligne det med Ejersound, uden jeg aner det. Jeg har været på Ejersound før. Jeg føler faktisk, jeg har været på Ejersound alle de år, det har været der. Men jeg har aldrig været på Northside. Men jeg føler lidt, det er sådan samme koncept. Men det skal jeg her på torsdag med endelig. Torsdag til fredag. Det glæder mig fuck meget til. Det har jeg virkelig glædet mig meget til. I morgen skal jeg i biffen og se den der Bad Boys. Sådan Bad Boys med Will Smith sammen med Emma i Movie House Hellerup. De holder premiere. Ej, sådan, den ligger bare fuldstændig sindssygt, den her foundation. Og den er pæn i løbet af hele dagen. Wow. Jeg har hygget mig helt overdrevet meget det seneste stykke tid. Altså sådan, jeg har ikke arbejdet så meget efter at komme hjem, fordi jeg lige skal starte det hele sådan op igen. Nu prøver jeg at komme lidt back on track. Det bliver sgu meget dejligt. Jeg har selvfølgelig arbejdet histor her og svaret på alt det vigtige, der skal svares på. Jeg har faktisk ikke tjent nogen penge i 2024. Hvilket jo egentlig er meget normalt, når man er ude at rejse og sådan noget, men det er bare fucked up at se ens opsparing bare sådan. Og det føler jeg er virkelig trist. Så der er life jo egentlig bare, hvis det er, at man kommer ud fra noget, hvor man ikke arbejder så meget, som man plejer at gøre. Så det er jo klart, at man ikke får lige så mange penge ind. Men puha, det går nok vildt. Jeg synes virkelig, jeg har brugt mange penge faktisk. Men prøv også at tænke sådan, hvad er penge egentlig? Kender I, når man kommer til den realisering, eller sådan, jeg ved ikke, om det er en realisering, men det er den tanke, hvor man er sådan, du ved, YOLO, fuck penge, de kommer og går, og så er jeg sådan, men hvad er penge egentlig? Det er jo bare små mønter, jeg går rundt og bruger på ting, lad mig gøre det. Altså sådan kan jeg også få det, og så kan jeg få det sådan, Emilie, spar på dine penge, spar på dine penge, spar på dine penge. Men så er jeg bare sådan, YOLO, jeg har kun i dag, you're not promised tomorrow, det står der på min fod, så. Jeg føler tit, jeg har de her samtaler med mine veninder. Det ene sekund er sådan, ej, vi skal ikke bruge nogen penge, lad os tage en kaffe med hjemmefra, moment. Og det andet er sådan, YOLO, vi lever kun en gang, og vi er ikke lovet i morgen, og hvad fanden skulle vi ellers bruge vores penge på? Det er meget sådan enten eller, så hejver man lidt hinanden op i det ene eller det andet. Altså, det er jo vitterligt bare små mønter og små papirlapper, man går og bruger på ting. Ej, det er også fucked up at snakke sådan om penge, fordi det er jo det, der gør systemet køre rundt. Men de kommer over på. Altså, det gør de jo. Og sådan, hvis jeg virkelig var på røven, så havde jeg heller ikke brugt mine penge. Altså, ikke fordi jeg er på røven, jeg vil bare sige, jeg ser mine penge forsvinde, lad mig bare sige sådan. Men på gode ting, jeg har jo haft det goals. Altså, jeg har aldrig haft det goals. Det vil jeg faktisk sige, var alle penge værd. Ej, jeg sidder også bare og snakker, men I ved, hvad jeg mener. Jeg føler bare virkelig, at det her det er en real ting, når man er i sådan 20'erne. Jeg føler virkelig, at det her det er sådan et reelt, en reel tanketing, det der med, skal jeg være i den tankeboble, der hedder YOLO, lev livet, penge kommer og går, eller skal jeg være i den, spar på dine penge, du skal investere i en lejlighed om ikke så lang tid, agtigt. For jeg vil virkelig gerne snart købe en lejlighed. Og det har jeg snakket om længe, men jeg tror også, at i år bliver i år, hvor jeg sådan real går i gang med at søge. Så jeg vil bare allerede sige nu egentlig, hvis I kender nogen, der kender nogen, der sælger deres ejerlejlighed, nu skal jeg lige godkende til banken og det der pjat, det skal jeg også lige sammen til. Så let me know. Jeg har fin økonomi normalt, så det er meget godt. Ej, jeg lavede chop bagel i går aftes. Altså bare på, faktisk ikke på en bagel, men på noget andet slags brød, fordi jeg havde ikke bagel i min netto. Holy, det smager så godt med laks og cream cheese og agurk. Ej, hvor er jeg langsomt til at lægge makeup. Ej, det synes jeg bare smager helt overdrevet godt. Nu tænker jeg lige at lægge min makeup færdig, og så skal jeg nok have noget morgenmad efter det. Ej, måske lidt skal jeg have noget tøj på, så jeg er helt sikker på at være beklædt, når håndværkerne kommer. Nå,
Jeg er hoppet i et outfit. Jeg har taget mine beige camo bukser på for Cape Cape, min brune Cape Cape baby tee. Og jeg ved ikke, om jeg tager de her sko på, men dem har jeg bare lige på lige nu. Så tager jeg en grå sweat på og en denim jakke og den her Cape Cape bag. Jeg aner ikke lige, hvor koldt det bliver, og jeg skal ude hele dagen, så jeg tænker, better safe than sorry. Men jeg har fået lagt mit makeup, og nu tænker jeg lige at lave mig en skål skyr, fordi jeg tror, at håndværkerne er om sådan noget 10 minutter ish. Og så tænker jeg bare lige, at jeg kan sidde og spise min mad, mens de laller rundt herude. Ej, jeg er også virkelig sulten faktisk. Jeg skal også have en kop kaffe. Wow, det er vigtigt. Ej, så vigtigt. Men jeg nåede altså lige ned at sætte min vask over, men jeg frygter lidt, at den ikke når at blive færdig. Og at jeg så er lidt på røven og står med en våd vask-agtigt. Så jeg håber, at det til lægen er rigtig hurtigt, ellers må jeg lige komme lidt for sent til Cape Cape, før jeg må tage mit tøj op. Men nu kan jeg ikke snakke for det nu til natten der. Men jeg laver lige noget. Hvad hedder det? Nu er det godt nok 5 måneder siden, og jeg synes, jeg har taget p-piller sidst, hvilket er fuldstændig sindssygt. Det føler jeg ikke, det er 5 måneder siden. Men jeg føler bare stadig, der er noget, jeg sådan mangler at tage om morgenen. Altså, jeg er vant til at tage min p-pille hver dag kl. 10. Og jeg er bare sådan, hvad er det for en pille, jeg glemmer at tage hele tiden? Jeg har virkelig den følelse af, at jeg mangler noget hver morgen. Og det er udelukkende på grund af den skide p-pille, og det synes jeg bare er lidt sygt. Jeg fortryder godt nok ikke et eneste sekund, at jeg har stoppet på dem. Jeg er virkelig glad for det stadig. Jeg føler bare, at min hjerne er meget mere clear. Jeg føler bare ikke, der foregår så meget unødvendigt op i min hjerne længere. Jeg tænker bare lidt mere, ja, straight. Up. Ej, hvor er jeg sulten lige nu. Nu vil jeg lige spise min morgenmad og drikke min kaffe. Og så kommer håndværkerne om sådan noget 5 minutter ish. Jeg tænker lige, at jeg kan vise, hvad det er, de overhovedet skal fikse. Det er fordi, det her det er min bagdør. Og håndtaget her er vitterligt flækket, fordi den har været så svær at åbne og lukke. Og sådan så en eller anden dag, så røg det her håndtag af. Wee. Man kan godt lige sætte det på igen. Ja, men du kan ikke åbne døren. Og det er fordi, den er så svær at åbne og lukke, at man skal bruge mange kræfter, at det synes flækket en dag. Jeg er sådan, det er simpelthen mærkeligt. Nu vil jeg spise det her. Prøv lige at se en gang. Altså, nu er der godt nok lige noget maling, der er faldet i her og sådan noget, men det fucking virker. Og den her, den var så nederen før, man skulle sådan skubbe hele døren for. Altså sådan, man kunne løbe den og løfte den. Altså, den her hængsel her, den var helt fucked. Den har han også lige fikset. Så nu kan man sådan uden problemer åbne døren. Og så, altså man skal nærmest bare skubbe den i. Det kunne man slet ikke før. Altså, var det et projekt. Fuck, hvor dejligt. Ej, det er jeg synes så glad for. Jeg har slet noget med skraldet, for jeg var sådan, det skal jeg lige prøve, og det var fedt. Ej, så jeg er glad. Men nu er mit næste dilemma egentlig bare, at jeg ikke tror, min vask når at blive færdig, inden jeg skal til lægen. Så jeg håber virkelig, at det hos lægen tager 5 minutter, så jeg kan skynde mig hjem og hænge tøj op. Jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det nu. Nu er den jo i gang. Nå, det gik som forventet pisse hurtigt. Så jeg tror faktisk godt, jeg kan nå hjem og hænge vasketøj op. Kæft mand, jeg er sgu da lyget med fucking queen. Bum. Nu siger jeg bare lige noget. Altså, nu siger jeg bare lige noget, som har ændret mit liv, skal jeg sige. Lad være med at stresse over noget, man ikke kan gøre noget ved. Ting tager den tid, det tager. Everything will work out. Det er bare vildt, når man har det mindset, så er det som om, det sker bare. Fordi normalt, mit gamle jeg skulle til at være sådan, past Emily. Hun ville have stresset for sygt over det her, og skrevet rundt, ej, jeg bliver forsinket, og bla bla bla, selvom jeg i realiteten ikke vidste, at jeg ville blive forsinket, men bare sådan, stress, unødvendig stress. Det jeg har gjort, det er bare, håb på, at den er færdig. Hvis ikke den er færdig, så går det nok, at den ligger dernede i en time eller et eller andet. Det skal nok gå. Og hvis jeg ikke nåede tilbage hertil, hvis det tog lang tid til lægen, så ville jeg jo kunne skrive der til mit arbejde. Og kommer lige om 5 minutter senere eller et eller andet. Min pointe er faktisk bare, at det hele flasker sig på et eller andet tidspunkt. Og lad være med at stresse over ting, der ikke er sket endnu. Vitterligt. Jeg skal først køre herfra om 20 minutter-agtigt. Det er bare noget, jeg har taget til mig. Jeg vil bare, det jeg siger det ikke for at lyde irriterende eller bedre ved, jeg siger det faktisk bare, fordi det har sgu hjulpet mit mindset med at stresse mindre, slappe lidt mere af, og så tro på, at tingene skal da nok løse sig i sidste ende, om det er på måde A, B eller C. Og det her, det er jo en lille ting, det er for min vasketøj. Men kender det, det er sådan noget, du normalt vil stresse mig hele morgenen, at nu havde jeg sat vasken over, og så ville jeg gå og være lidt sur. Så jeg siger det egentlig bare, fordi ens mindset er seriøst alt afgørende i, hvordan man ligesom lever i hverdagen. Og det var alt for Emilies tale i dag. Og nu 2 af de ting, der skulle overstås i dag, allerede overstået. Min dør er fikset, og min dørtelefon virker faktisk heller ikke, den der her. Og hun ringede lige her på vej for lægen og var sådan, vi kan komme mandag næste uge. Jamen, kom mandag næste uge og fikse det lort. Og jeg betalte alle mine regninger i går. Jeg havde sådan en rigtig work day i går, hvor jeg redigerede hele dagen. Og fik svar på alle mine mails, fik tjekket min e-boks, fik åbnet alle mine breve. Jeg havde fucking mange breve, jeg ikke havde åbnet, tror jeg, som jeg sagde i sidste video. Ja, men nu hænger jeg lige der pjat op, og så skal jeg gå om 15-20 minutter-agtigt. Jeg skiftede lige crew, for jeg synes, jeg havde glemt, den her kom ud. Det er jo fucked, at jeg kan glemme det. Så har man hovedet op i røven, Emilie. Og den falder bare sådan så lækkert, man kan se det tykke materiale. Jeg elsker den. Og så er der helt subtle Cape Cape her. Nu kører jeg til Cape Cape Fitting.
Den vi har, har I kommenteret. Men hvad med de der caps der? Ja, på skylden. Jamen også heroppe. Og har vi husket dem, at hullet skulle være større? Der er for meget stof heromme, sådan unødvendigt stof. Dritter sådan? Ja, hullet dritter sådan uanset hvad man gør for mig. Det er sådan, der er mere stof her foran den på den anden. Hvad med samme kval som den brune? Men jeg synes, den er enormt fed. Hvad synes I? Kan det her ikke altså, Mads synes, den var mega fed. Altså, jeg synes, vi skal lave den her kval. Må jeg se den ind i? Fordi man kan godt sætte noget ind i her, ligesom de har lavet sådan en innerlining. Det er helt rødt. Vi har fittet en masse tøj, og overall er det faktisk rigtig godt. Og det er AB24, vi er i gang med at kigge på lige nu. Som jo vi er næsten ved at lukke af. Ja. Den skal lige lukkes. Skulle vi lige gennemgå det? Lad os bare lige hurtigt kigge på overviewsen, så vi bare lige er on track. Nu får I lov til at se sneak peek. Holy Moses. Må jeg lige låne den her? Ja. Så det vi faktisk har godkendt. Den her godkendt. Den der har vi set. Godkendt. Ja, altså. Godkendt. Det skulle bare lige fittet, ikke? Men altså, der er jo ikke noget designændring. Nej. Baglommer. Ja. Jamen, det er det, jeg mener. Okay. Fittet improver vi, men sådan, den er more or less... Ja. Den er ikke baglommer. Nej, men det var bare lige det der med remmen og setup her, ikke? Og dybden på lommen. Ja, og string. Bilen. Ja. Den kom vi sgu aldrig helt i mål med. Men det har I ikke et udklip på det? Vi har en, jo. Vi skal bare lige se den i en vi har bestilt en ny vask i. Ja. Den der godkanten skal bare lige rettes til i måleskema. Ja, der var det der med, den var dobbeltlag. Der var noget mærkeligt. Alt afhængig af, hvad der sker den 12. Hvad vi lige ser på den her, så det kan godt være, at vi lige nødt til at rykke rundt på nogle styles i forhold til, hvis vi skal bruge lidt længere tid på udvikling. Ja, og tasken, hvad på tasken, den har I set, den her Maria? Det er sgu sjovt det her. Jeg fucking elsker mit arbejde. At sidde og kigge på sådan noget her, det er også fedt. Hvorfor er kvaliteten på det her kamera så skrællet? I'm so sorry, jeg ved ikke, hvad der foregår. Det er den her linse, der den ødelægger mit liv. Hvad er klokken overhovedet? Klokken er lidt 12. Wow. Ej, den er tyk i det også. Hold nu kæft, hvor fint. Ja, fuck, den er fed. Ej, hvor er den flot. September? Ja. Ej. Ja, den skal bare komme nu. Den her kommer vi til at kunne lave i så mange materialer og farver. Print. Ej, men det tror jeg på. Det er fed. Jeg er blevet færdig til fitting, og det gik sindssygt godt. Altså, det er fucking nice at være tilbage på arbejde. Jeg elsker også bare at arbejde, faktisk. Det glemmer jeg lidt, at jeg gør. Når jeg ikke arbejder, så er sådan, fuck, det er dejligt at fri. Men fuck, det er også fedt at arbejde. Jeg glæder mig røv meget, til det kommer ud. Det er stadig sådan work in progress. Altså, sådan, vi er stadig ikke helt done med de forskellige ting og sådan noget, men it's coming together. Og det er sygt, fordi her den 16. juni har Cape et års fødselsdag. Så har det været ude i et år, hvilket er vildt. Jeg føler på en eller anden måde, det er sådan 5 år gammelt. Og på den anden side er sådan, det er jo kun en måned gammelt. Det er jo lige startet. Men et år heller ikke lang tid for en business overhovedet. Men ja, nu sidder jeg bare lige her på en bænk. Jeg skal først mødes med mit agency 13:30 på Bistro Royale, og så skal vi lære noget mad. Jeg spiste lige en lille bid derinde, fordi jeg havde frokost nu, og jeg var fucking sulten, så jeg tog lige en lille bid mad. Så jeg skal nok bare have noget småt til frokost. Nu vil jeg sidde lidt her, nyde solen og være og høre lidt musik. Fuck, hvor goals. Og jeg troede faktisk, at det ville være overskud hele dagen. Det stod altså på min vejr, og det er det overhovedet ikke. Det er totalt godt vejr. Fed. Love it. Så er Bistro Royale. Hvad laver du? Nej, du skal ikke være generet. Og vi har lige fået fucking god frokost. Og nu skal jeg hjem, og så skal jeg hente pakker. Fuck, det glæder mig til. Jeg har købt noget på Zalando. Wow. Hvad har du købt? Sneakers. Sis, bitches. Jeg er lige kommet hjem. Jeg har stadig musik i ørerne. Og ved I hvad, der var så nice? Da jeg kom ind, så holdt jeg min cykel i gården, og så skulle jeg op igennem min bagtrappe og åbne den dør. Det var fedt. Kæft, det gjorde mig glad at gå op ad bagtrappen. Der har jeg ikke gået længe. Ej, jeg har blivet remoulade på både mine bukser og min trøje, så jeg skal lige ind og fjerne den med sulfo. Jeg tager lige joggingbukser på 2 sekunder. Oi. Nå. Paul. Jeg har været nede og hente 2 pakker. Den ene aner jeg, hvad er, som jeg har faktisk ingen idé, og den anden ved jeg godt, hvad er. Lad os starte med den her. Ikke ved, hvad er. Jeg fik bare en besked lige pludselig. Så var jeg sådan, hvad? Har jeg bestilt det her? Hvad fanden er det her? Kollagen og koffeinholdig drik. This is the flyer. Og så ligger der 3 drikkelser hernede. Ej, det her, det fatter jeg ikke en skid af. Det må være en energidrik. Fuck, hvor lækkert. Ej, jeg elsker sådan noget her. Det skal jeg så meget smage. Ej, det skal jeg smage i dag. Okay, det skal jeg smage nu. Jeg smager lidt på den her køleren. Det skal lige være kolde, når jeg skal testes. Nå, Zalando-pakken. Er I klar? Først og fremmest har jeg bestilt en cardigan fra Carhartt. Ej, den er fucking cute. Jeg bestilte en extra small, så den ikke ville være sådan kæmpe oversized. For jeg har nemlig også bestilt mig et bælte, for jeg ejer ikke et bælte. Og jeg mangler et bælte virkelig, virkelig tit. Og jeg tog bare den mindste størrelse. Fuck, hvor nice. Det er faktisk et virkelig pænt bælte. Den her har jeg glædet mig ulovligt meget til. Jeg svæver. Den her er så bean motherfucking hård. Yep.
Yep. Ej, hvor den fed. Ej, og der er ikke noget, der skal retur. Det er det bedste. Jeg skulle faktisk rigtig have drukket kaffe med en veninde, men det passer lidt dårligt for os begge to, så vi har rykket til næste uge. Så derfor er jeg hjemme nu. Men nu tænker jeg lige, at jeg vil sætte mig i min sofa og chille lidt. Skal jeg lige prøve den der cardigan hurtigt? Nu har jeg bare sådan en totalt solbrille hår, så nu bliver jeg nødt til at have dem op. Ej, totalt fed. Ej, hvor den fed. Nå, nu prøver jeg lige at fjerne det der funge remoulade fra min trøje, og så vender jeg tilbage, når der sker noget spændende. Det er nu en time senere, og jeg har lige ligget og chillet lidt. Nu er jeg simpelthen klar til at gå. Jeg skal være der om 10 minutter, så det passer perf. Og jeg tænkte bare lige, at jeg ville vise mit outfit, for jeg har skiftet tøj. Det her er mit outfit. Jeg ville rigtig have taget lyse jeans på. Jeg havde også lyse jeans på. Men jeg var bare sådan, det er som om, det ikke helt fungerer. Altså, det var fedt nok, men det her, det er væsentligt federe. Det er også fordi, de her bukser sidder bare bedre end alle andre bukser. Og de er of course for Cape Cute. Fordi, what else? De er bare sindssygt gode, så har jeg bare en brun top indunder. Så tager jeg min navy bomber med fra H&M, og egentlig bare mit Cape camo net. Nu vil jeg gå ind til Nat, bare Holger og Sara. Altså, jeg ved ikke engang, hvem fuck der kommer. Men jeg vil køre derhen nu, fordi vi skal finde ud af, hvad vi skal spise og sådan noget. Jeg tror, vi bestiller mad lokke. Så jeg kører derhen nu. Jeg kommer hjem til Bolder. Jeg skal kalde Holm. Nej, det er nej. Klap, du har den store fjer på, skal jeg sige. Ej, hvor fedt. Det ved jeg. Jeg synes, den blå var okay. Nej, der står altså energy. Caffeine. Okay, det er også en energidrik. Ja, men jeg forstår ikke kollagen, og vi gælder om det er det, der er godt for hår. Jo, og hud, altså sådan noget. Som I så i vloggen, så unboxer jeg dem her. Så kommer jeg her, og så siger Sara, vil du have noget drik? Jeg siger, jo, hvad sådan, hvad kan byder du på? Så hiver hun dem her frem, og det er lidt sjovt. Hvad er den, du har smagt? Du har smagt den her? Nej, jeg har ikke smagt nogen af dem her. Den har en i køleren. Altså, den var god nok. Okay. Altså, ikke en Pepsi Max til mine øjne. Wow. Aprikos og hindbær. Fuck, det lyder lækkert. Ej, jeg kan... Ja, det dufter faktisk ret lækkert. Den her er ikke givet. Den her kan godt noget, den skal bare have lige sådan en. Den kan jeg bedre lide den. Ja, det tror jeg altså. Nej, jeg kan faktisk ret godt lide den her. Den har en sur drue. Hvad har vi lyst til at spise? Og jeg tænker, vi sætter os ned på den grønne plane først. No. Hygger der hernede, og så hvis vi vil ud, måske, I don't know. Altså, på klub. Nej, ikke lige klubben. Jeg er lidt noget spændende. Ja, jeg har det godt nok sådan. Hej. Skal jeg slukke ham? Nej, det er okay. Vi kan lige prøve. Du er heller ikke så tit med, faktisk. Nej. Men du er bare vant til det. Du er jo bare normal, og du snakker, jeg er sådan helt... Så skal man sådan tænke over, men... Jeg er lidt mere, I don't know. Jeg er lige kommet hjem, og det var så hyggeligt hos dem. Vi sad mig, Sara, Bara og Saras kæreste nede i deres gård og bare hyggede og spiste mad, og det var bare fucking hyggeligt. Og så købte vi Froyo og gik op og så, hvad fuck var det egentlig, vi så? Jo, vi så Date med Nøgen. Ej, hvor var det random. Og nu er jeg hoppet hjem, fordi klokken er fucking mange, og jeg skal op i morgen og have et liv. Men nu vil jeg gå ud og fjerne min makeup, og så vil jeg hoppe i seng. Nå, jeg vil bare sige tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt, og vi ses i min næste. Hej, hej.